Hey, jamen hvad så YouTube og velkommen tilbage til endnu en video her på kanalen Hvor vi i dag skal lave en top 5 video som omhandler de bedste secondary våben i Call of Duty historien Det vil sige, hvad er de bedste secondaries i alle Call of Duty spil Og det har været en utrolig svær liste at lave, men jeg har nu fundet de efter min mening fem bedste på Trods af, at der er mange våben jeg også gerne ville have med på den her liste Men der var simpelthen ikke plads, så jeg synes bare at vi skal springe ud i endnu en top 5 liste Hvor vi på femte pladsen har... Cap 40 fra Black Ops 2, som er en fuldautomatisk pistol, og det er virkelig, virkelig et godt våben. Den kan sagtens konkurrere med mange af Black Ops 2's primary våben. Den dræber på 3-6 skud, men som regel vil jeg mene, det er ca. 3-4 skud, så er et utroligt godt våben. Jeg har brugt en del i Black Ops 2. Jeg har både brugt den som secondary, men også som primary, hvor jeg bare har løbet rundt og spillet Cap 40 only Det er super, super sjovt, og jeg elsker virkelig det her våben men for at gå videre til firepladsen skal vi en tur til Modern Warfare 3 og MP9. Den minder faktisk lidt om Cap 40 det er også en maskinpistol, men den er dog en del bedre end Cap. MP9 er nok min personlige favorit og mest brugte secondary nogensinde, i hvert fald fra min personlige side af. Den minder rigtig meget om en form for mini MP7, og har fantastisk range, recoil, reload tid osv. Et helt igennem underligt våben, som i øvrigt nærmest ikke tager skade, når man bruger en silencer, hvilket jo kun gør den endnu bedre, da man uden problemer kan bruge den silenced. På tredjepladsen, der har vi SPAS-12 øh, fra Modern Warfare 2, som er en fantastisk shotgun, som jo også senere hen er blevet et primary våben i Modern Warfare 3. Men øh, tilbage i MV2, der havde man altså shotguns som secondary våben, hvilket jo er helt åndssvagt, men sådan var det altså. Og her der er SPAS-12 virkelig, virkelig fantastisk. Den havde en latterly range, man kunne nærmest snipe folk med, det her, med den her shotgun, så god af den. Øh, det giver simpelthen ikke mening, at det er et secondary, det burde uden tvivl have været et primary våben. Og hvis du synes, at Spas 12 virker overpowered, så bare vent, øh, fordi det bliver endnu værre endnu. Hvis vi går videre til andenpladsen, så har vi Model 1887 af Kimbo, også fra Modern Warfare 2. Dengang er det ikke én, men to shotguns, der igen har sindssyge rings, fungeret næsten også som en sniper. Den blev heldigvis nerfed på et tidspunkt, fordi den var så latterlig overpowered i starten, men selv efter nerfed er det stadigvæk et rigtig godt våben. Jeg var meget tæt på at give førstepladsen til Model, men jeg valgte dog at give den en anden plads. Fordi der er et våben Som er måske endnu mere overpowered end det her Og det er selvfølgelig FMG9 er Kimbo fra Modern Warfare 3 Formentlig det våben jeg har raged over flest gange Det er helt vildt overpowered og ekstremt frustrerende at dø til øhm, Den er faktisk ikke så god igen hvis du kun spiller med en enkelt Men vælger du derimod af Kimbo så er FMG et monster Man har ingen chance i en gunfight Den sprayer simpelthen alt og alle på close range Udtrykket er spray and pray øhm, Beskriver simpelthen det her våben perfekt Man rushed bare rundt og der blev så stødt på en modstander Var det bare med at holde aftrækkeren inden og håbe på det bedste og det endte næsten altid med at man fik killet Fordi våbnet er så overpowered som det nu engang er Så FMG øh, Akimbo må være det bedste secondary våben I Call of Duty's historie Men det var egentlig min top 5 liste Sådan her ser den ud Læg mærke til at 4 ud af 5 våben er fra en Infinity War spil De har de har det bare med At lave lidt for gode secondary våben Men lad mig endelig høre nede i kommentarerne Er du enig i den her liste Og hvilket våben synes du eventuelt at, at jeg har glemt Og så husk også at klik like på den her video Hvis du nød den, det vil betyde helt vildt meget for mig. Så ses vi forhåbentlig i min næste video. Hej hej!